Jeg vil her vise, hvordan man arbejder med lyd, hvordan man redigerer lyd i programmet Audacity. Først åbner man programmet, og så kommer det her billede frem. Vi skal så bruge noget lyd at arbejde med. Man går ind og finder den rigtige fil. Jeg har en her. Åben. Sådan. Lad os lige høre starten på det, så vi er med på, hvad det er for noget. Så først så tager jeg den her skole ud, og der renser jeg den godt, og det er vigtigt at få de gamle kafferester væk, for ellers kan det give sådan bitterhed i kaffen. Det er en kvinde, der arbejder på en café, og hun demonstrerer, hvordan man laver kaffe på en stor café-kaffemaskine. Det var 3,5 minutter, og vi kommer hele vejen. Vi skal arbejde lidt, men før vi går i gang med at arbejde, skal vi lige gemme projektet, sådan så vi har vores arbejde, hvis computeren skulle gå ned, programmet skulle gå ned, og det sker jo desværre en gang imellem. I Audacity gemmer man et projekt, som noget, der hedder en AUP-fil. I ser her. Et projekt, man gemmer som projekt, betyder det, at man kan åbne det igen i Audacity og arbejde videre. Når man er helt færdig, skal man eksportere filen som en mp3-fil, som så kan afspilles i alle mulige lydprogrammer. Det tager vi til sidst. Så skal vi lige finde et navn her. Det handler om kaffe her. Kaffen er klar. Skrivebordet. Sådan. Lige en enkelt ting, jeg vil vise jer først. Heroppe i den her linje, det er tiden. Sekunder. 1 minut, 1 minut 15, 1 minut 30 osv. Og man kan zoome ind på de her knapper heroppe. Så man kan få utrolig detaljeret, så man vil ind og fjerne en lille del, eller lige lytte på, hvor det er, man skal klippe hen. Det er en god idé at bruge de her zoom-knapper. Men det er også en god idé at zoome ud igen, så man lige kan få overblik. Den her, den zoomer man ud for den helt op. Nu vil jeg vise, hvordan man trimmer, det vil sige klipper i enderne. Jeg zoomer lige lidt ind her på den her, så vi kan følge det nogenlunde. Jeg tror, at vi tager noget af slutningen. Lad os lige høre, hvordan den her sag slutter. Afspil. Ja. Så er vi faktisk klar her. Super. Jeg vil gerne klippe, når hun siger, efter hun siger, så er de faktisk klar her, og klik, så hører vi koblerne blive sat på bordet. Lad os lige se, hvor var det, den var henne. Ja. Så er vi faktisk klar her. Super. Den her pind her, det repræsenterer lyden, hvor koblerne rammer bordet, så vi klipper ind til lige før det. Jeg går så herop i markeringsværktøjet, som sidder der. Klikker, holder nede, kører ind til derefter. Så er der en gråblå markering der. Så kan jeg gå op, jeg kan bruge delete på min tastatur, eller jeg kan bruge den her knap med en saks på deroppe. Klip. Så hører vi lige, hvordan det nu lyder. Så er vi faktisk klar her. Det bliver lidt råt, så det skal man selvfølgelig arbejde lidt med, så man giver lidt mere luft til sidst måske. Men det var bare et eksempel. Heroppe, der er en fortryd-knap, som man kender fra mange andre programmer. Den bruger jeg lige. Whoopty. Så er den med igen, det der klippet fra. Man kan også klippe på andre måder, hvis der er et stykke inde midt i, som man ikke vil have. Nu tager jeg bare et vilkårligt stykke her. Vi behøver ikke lytte på det, det er ikke så vigtigt, det er bare et eksempel. Marker. Klip. Og whoopty er det væk. Så skal man jo lige sørge for, at de to ting, der så støder op mod hinanden her, at de faktisk passer sammen. Men det er jo en anden ting. Jeg fortryder lige igen. Hapsi, så er det med igen. Så kan man gøre med lyden. Hvis vi lige zoomer ud på det her igen, så kan I se, at nogle steder bliver den rød. Det er der, hvor lyden er meget høj. Vi får lige et eksempel her. Pas på ørerne. Steamer. Så giver jeg først luft ned her. Det gør ondt i ørerne, hvis man har skruet lidt op. De røde her, der er også noget herover og lidt her og her. Et enkelt gør ikke så meget, for det kan være et enkelt slag i bordet eller andet, men det her,
det er ikke så holdt ud at høre på. Så det skal vi arbejde lidt med. Markerer lige her. Zoomer ind på det aktuelle område. Så bruger vi den her op. De der 2 pile med en streg igennem. Det hedder konvoluteringsværktøjet. Vi konvoluterer ting. Ja, det hedder det altså. Det er her, hvor man går ind og vælger et område, og så ligesom trykke det sammen. Vi vælger det op. Så går man ind og sætter nogle små markeringer. Nu kan se her, der kommer nogle små prikker her. Kom den lige, fik jeg hævet lidt for meget i den der. Der, og der sætter jeg en. Og jeg sætter en herover og måske der. Der. Så prøv så her, så hiver jeg ned i den her. Jeg skal hive lidt mere. Dude. Nu har jeg dæmpet lyden på det her sted. I kan se, at den er ikke så rød, men den her sted er nogle enkelte steder. Det er ikke sikkert, det gør så meget. Man kan se lige så mange markører, man synes er nødvendigt for at få den ned, fordi det kan også være, at den skal bølge lidt, den her, men ikke så vigtigt. Nu er vi så færdige. Nu kommer jeg til at sætte ind for meget. Gå tilbage her. Går jeg op med et markeringsværktøj igen, så jeg ikke kommer til at lave nogle ulykker. Sætter stregen her, hvor jeg gerne vil afspille fra. Sætter det her. Så prøver vi lige at høre området igen. Det er stadig højt, men ikke så højt. Det skulle nok dæmpes lidt mere her. I kan jo se i forhold til ens tale, og resten nu ligger her, hvordan det er herovre. Det er meget voldsomt. Det skal nok dæmpes lidt mere sammen. Men det gør man altså ved at bruge den her op, og sætte de der små markører, og så hive i den streg, der så, den her blå streg der. Vi hiver mere her. Og det smarte er, at man kan simpelthen se det. Se bølgerne. Og man bliver ved, indtil det passer. Lige bedre måske. Godt. Hvis man har flere optagelser, man gerne vil sætte sammen, så kan det også lade sig gøre. Man finder den. Skal vi lige have det rigtigt her. Sådan der. Man går ind i filer her. Og så denne gang bruger vi så importere. Så importerer vi det projekt, vi er i gang med nu. Importerer lyd, finder den relevante fil der, og åbner. Og så ligger den her nedenunder, det vil sige, at vi havde den, vi arbejdede med først heroppe, så kommer den nye hernede. Og man kan importere flere filer også, man kan også importere musik osv. Som det ligger nu, så spiller den bare oven i den, for den spiller det hele her fra starten. Hvis man lægger musik, hvis det har været musik den hernede, så vil den spille ligesom en slags underliggende musik, hvor man kan høre interviewet med kvinden heroppe, og musikken hernede. Det hernede, det er noget atmosfærelyd fra lokalet, fra caféen, som bliver optaget til at lægge ind en pauser og så videre. Så det er fjollet at lægge det ind over her, hvor den samme lyd er der. Så derfor kunne man sige, det vil vi gerne have til at starte med. Start med atmosfærelyden, og så kommer interviewet. Så tager vi det her op. Bruger den her med de 2 pile her på det her tidsforskydningsværktøj. Og så slæber man den her øverste herhen. Så kommer der sådan nogle gule hjælpestreger, som I måske lige kan se der. Så de lige præcis flugter. Så prøver vi her. Afspil. Skal vi lige have til starten her. Vi sætter starten. Vi behøver ikke at høre hele det her. Undskyld. Det første klipperne. Vi hører lige lidt af det. Stemning fra caféen. Klirrende kopper. Folk der snakker i baggrunden osv. Så her nu nærmer vi os så det andet lydklip heroppe. Læg mærke til nu her. Nu klipper vi over her. Nu. Så tager jeg den her. Det kunne også mere elegant. Måske skal de lappe lidt over hinanden. Prøv jer frem. Det er mit bedste bud.
Det kan også være, at lyden skal justeres, hvis den er høj på det ene og knap så høj på den anden. Og, sådan noget. Og der går man så ind og bruger det her konverteringsværktøj og sådan noget. Man kan kigge lidt på bølgerne, hvor meget svinger de ud i forhold til dem her. Den her er nok lidt lavere måske, men der er heller ikke nogen, der taler eller står og hamrer ned i bordet, så de passer nok i virkeligheden meget godt sammen. Nu har vi lavet et meget, meget hurtigt projekt, og vi skal så eksportere det som mp3, så vi kan bruge det til at indlejre f.eks. WordPress. Vi gemmer lige projektet, så vi har det hele med. Det skal man huske at gøre undervejs. Og så går vi her til eksportere. Kaffen er klar, hedder det hernede. Format mp3. Det er det, vi vil have. Den kan også en masse andre filer, men eller formater, det skal vi ikke bruge lige på. Save. Her kan man udfylde noget, det kan I gøre som I vil. Det er ikke så vigtigt. Din spor vil blive mixet ned til 2 stereokanaler i den eksisterende fil. Ja, det er sådan der. Og færdig arbejde.